Hej, jeg hedder Nora, og jeg er pizzabelev på Løgumkloster Højskole. Jeg læser medicin på Aarhus Universitet, og jeg er lige blevet færdig med min bacheloruddannelse. Grunden til, at jeg valgte at gå på Løgumkloster Højskole, er fordi, at jeg før det boede ude, og der tænkte jeg, at det kunne være mega fedt at lære at lave mad. Og dermed så har jeg også altid haft en interesse inden for musik, og det er mega fedt, at den her højskole den tilbyder både madlavning og musik. Ved at tage det her højskoleophold, så tror jeg, at jeg får en motivation til at starte på kandidaten i medicin. Jeg vil helt klart anbefale folk, der er i gang med en uddannelse og har brug for en pause, at tage et ophold på en højskole.